Per, det er Silas, og jeg er Tobias, og vi har Madsen på kamera i dag. Vi skal lave en super sej parkourfrekvens, men først skal vi lave noget opvarmning. Det bliver pisse fedt. Sindssygt godt. Kommer det selvfølgelig til at eksekvere på højeste niveau, så bered dig. Okay. Vi starter selvfølgelig lige med at i dag, det er jo selvfølgelig nogle position jumps, hvor vi vil hoppe fra bænk til bænk, om man så at sige. Det her træner, det er almen afstandsbedømmelse, så man kan finde sit niveau. Super. Det vil jeg så gå i gang med at gøre nu. I den lille sekvens, vi er her, der vil vi starte med at lave et par position jumps op her, og så vil vi løbe hen af stingene herover, og derefter vil vi tage et leap ud over trappen. Altså vi tager et leap ud over trappen, som vi vil efterfølge med et rullefald for at afbløde vores fald. Nu skal vi lave det, der hedder lazyboards, og vi vil lave 2 i streg lige her, hvis kameraet filmer, hvor vi gør det hen. Og så vil vi, når vi kommer ned igen, så vil vi lave et leap op, så vi kommer op til vores startposition igen, så vi kan komme videre derfra. Hvad med det der med pælen og så videre? Så tænker vi 2 Måske op igen nu. Her, det er, at vi vil lave noget precision jump ned, et spin rundt, precision jump op igen, og så vil vi løbe rundt og finde vores slutpunkt her. Og det vil jeg også demonstrere her.
her, der har vi så en væg, og den vil vi ligesom tage et afsæt af, og så hoppe videre over på den kant, der er herovre, mens vi griber fat i stolpen. Det er et af de mere avancerede tricks, som jeg lige kan. Jamen, vi skal så øve noget af en af de mere basale ting her. Det kaldes en monkey vault, og den laver vi over sådan en lille forhøjning her. Så jeg kører bare. Avancerede øvelser, som får et godt sæt fingermuskler og en god teknik, og det er simpelthen Cat Leap, som jeg vil demonstrere nu. Ej, hvor vi bliver nødt til at...